Vi har så fået til opgave at beregne varmefylden for et metal. Det var som sagt også formålet med den her opgave, eller med det her forsøg her. Ja. I mit tilfælde så har jeg også valgt metallet aluminium, og vores forsøg det gik ud på, at vi skulle vi tog det her lod, og så vejede vi det, altså vi målte massen af det, og noterede det ned undervejs. Derefter så fyldte vi vand i en elkedel, sænkede loddet af aluminium ind, i og tændte for elkedlen. Så lod vi vandet koge et stykke tid, indtil det var sådan noget kogepunktet på cirka 100 grader. Så rører vi lidt rundt og sådan noget, bare lige for at få loddet til cirka at blive så for samme temperatur, det vil sige 100 grader. Derefter gik vi ud fra, at det var et kogepunkt på 100 grader, og der så målte vi massen og starttemperaturen af vandet i et plastikbæger. Vi skulle måle starttemperaturen til en stuetemperatur, men den skulle være lidt koldere end normalt. Så derefter så tog loddet, som vi nu havde kogt, så havde vi ladet koge i et stykke tid. Så fik vi, så rørte vi lidt rundt, og så hældte vi det ned i bægeret, loddet, og ventede et stykke tid, indtil vi fik det rigtige resultat, altså i sluttiden af vandet, for at se om der var kommet en stigning eller såvel sådan noget andet. Her har vi nogle måleresultater, hvor vi ser her, at det her det vil sige, det er massen af plastikkoppen, og det her det er massen, og det her det er massen af loddet, det her massen af vandet i plastikkoppen, vi har trukket massen af plastikkoppen fra selve massen af vandet i plastikkoppen, fordi vi skal måle massen af vandet og ikke med plastikkoppen. Så har vi lavet de her måleresultater om til kilogram, og så ser jeg her, vi har målt starttemperaturen af vandet, det vil sige 19,4 grader, og sluttemperaturen af vandet 24,8 grader. Vi har trukket de to tal fra hinanden, og så derfor fået 5,4 grader i temperaturændringen, det vil sige delta T. For at beregne varmefylden af loddet skal vi selvfølgelig kende nogle formler. Vi ser her, at vandets energitilvækst svarer til loddets energitilvækst, det vil sige den her formel her. Her står der negativ, fordi at den mister energi. Det her det er så en formel for vandets energitilvækst, som vi så ser her, fordi vi har det her det er selve vandenergitilvæksten, der skal vi bruge de her, og så putte dem her ind i for at finde, det vil sige for at finde energitilvæksten i vand. Her er det så modsat, det vil sige loddets energitilvækst, det vil sige vi skal udregne dem her for at få energitilvækst i loddet. For at måle selve varmefylden, så har vi den her formel her, men eftersom vi ikke kender varmefylden varmefylden af loddet endnu, så bliver vi nødt til at isolere den og løse ligningen og komme frem til at formlen, at den her formel ser således. Det er så den endelige formel vi har brugt. Så har vi nogle resultater her, og vi ser jo så her, hvad vi har, jeg har puttet de her resultater ind, som var de her formler her, så har jeg puttet, for eksempel her ved den her, så har jeg puttet massen af loddet ind i stedet for. Her ser vi så, at der står, det her det er så vandets massefylde, og med vandets varmefylde og temperaturændring i vandet. Der har vi så fået energitilvækst for vandet. Så har vi målt varmefylden, det vil sige, vi har taget energitilvæksten i vandet, men vi har selvfølgelig gået til minus, fordi det er jo loddet, vi skal finde ud af. Så har jeg delt det med massen af loddet, og delt endnu en gang med temperaturændringen i loddet, og har derefter fået det til 0,898. Derefter så har vi, så er den i kilojoule, så for at lave det om til joule, så har jeg ganget med 1000, og har så fået det til
898. Man ser her en af fejlkilderne måske ikke kunne være grund til, at det måske ikke helt er blevet så identisk med den basale varmefylde for aluminium. Det kunne være, at man for eksempel havde lavet havde været for langsom om at overføre det her lod her til bærglasset hurtigere. Det kunne være, at der kunne miste noget energi, noget varmeenergi eller et eller andet i den form. Vi kan konkludere her, at vores varmefylde er aluminium, det er 898, og det passer jo egentlig rimelig meget overens med den vi har fundet her på vores model her. Det eneste forskel der var, det var 2, men det er jo ikke specielt meget, men vi ser den, alle dem her så er den tættest på aluminium, og derfor kan vi konkludere, at det er aluminium, der er det rigtige. Det var det.